må man tænke, når klokken slår? Tænker man nogen frem, eller bare hvornår? Der sidder et næsehorn på min sofa og glor, og en slange i mit skod. Ja, der gør. Glasset står på bordet og venter på sin øl. Chaplin han hænger i snoren. Guitarkassen fryser, der er ingen guitar i. Men der er hyggeligt hernede under jorden. Ja, der er. Harlekin han smiler til sin nabo Charlie Chaplin. Trompet og violin, jagthorn og en flamingo, der gerne vil synge, og en damper for 61. Ding, ding. Der er lys i Brusenation, vandet løber lunt. En øgle i sit S, bakkebord, så nu står der sgu en bajer. Hej med dig, din gamle svejer. Hej med dig. Hvad må man tænker, når klokken den slår? Tænker man mund frem, eller bare hvornår? Soldaterne på grænsen, de bare står og står. Hvornår vender de sig om og går?